Har du set Howard? Nej, det ved jeg ikke. Har du set Howard? Nej, det har jeg ikke. Har du set Howard? Nå, ikke. Har du set Howard? Nej, ham holder jeg helst ikke styr på. Har du set Howard? Nej, det har jeg ikke. Er han væk igen? Sig mig engang. Det var løgn. Han er ikke gået derover. Howard! Hallo? Ja, Hvad laver du? jamen jeg gør mig bare klar. Jeg forbereder mig. Forbereder dig? Til hvad? Jamen, skilejrskole. Jamen er du klar over, vi mangler dig til både matematik og idræt og... Ja, men jeg har simpelthen aftalt med Karen Bastrup, vores gamle leder. Og det var om, at næste gang vi skulle på skilejrskole, og det er simpelthen bare det fedeste at komme på skilejrskole, så skulle jeg simpelthen ikke altid være sidst. Alle elever, de overhaler mig, når jeg er på ski. Også dem, der bare prøver det første gang. Så kommer de alle sammen op, og så overhaler de mig. Det skal være slut nu. Og så er jeg bare ligeglad med, hvad ham den nye skoleleder, han siger. Hvad han hedder? Ja, det er så lige meget. Allan. Ja, hallo. Så det er en aftale med mig og Karen Bastrup. Jeg øver mig, og jeg bruger al min forberedelsestid. Matematik, det må komme i anden række. Idræt, det må komme i anden række. Nu handler det om at stå på ski. Og det gør jeg. Kan I have det godt? Jamen der er jo ingen sne. Ja. Howard! Hvad laver du nu? Jamen det er fordi, man skal jo også opad igen, når man har været nede. Og så ham der er en ny chef, der vi har. Han er Allan Trelleborg. Han er bare helt vildt klog. Så han sagde, at jeg kunne bare bruge de her kæder her. Ligesom på min bil. Eller det gør han i hvert fald. Og så lægger vi dem lige ud på sneen her. Og så skien op ovenpå. Og så... Ja, så prøver vi. Om vi kan komme op igen. Allan Trelleborg, hvad er det også for et navn? Harvard! Du skal ind og forberede, du kan ikke stå herude hele tiden. Okay, chef!